God formiddag og velkommen til dagens webinar i den nye app. Det vi egentlig skal fejre, det er, at den nye app nu er live. Så først og fremmest så vil jeg høre, om I kan høre mig, og om I kan se PowerPointet, der er på min skærm. Så der må I gerne lige skrive ud i chatten. Der var lyd igennem, det er super. Det er perfekt. Skulle der være nogle spørgsmål undervejs, så vil jeg gerne have, at I stiller dem over i spørgsmålsfanen. Der sidder en kollega, som er super klar til at svare på dem. I skal ikke stille dem i chatten, for så drukner de simpelthen. Der er en, der skriver, skal der være lyd? Ja, det skal der. Yes. Jamen, vi går stille og roligt i gang, men stil spørgsmålene derude, så besvarer vi dem løbende. Som sagt er vi lige nu her gået live med den nye app. I kan finde den inde i App Store. Den hedder eComplet, fuldstændig som I kender den. Den har bare fået et orange logo i stedet for det gamle logo. Så nu kan alle logge på den, og I kan gå i gang med at bruge den derude. Grunden til, at vi har lavet den her nye app, det er for at sikre, at vi har mere stabilitet. Vi har lavet et helt nyt design, og det er blevet en samlet platform, sådan så at både Apple-telefoner og Android-telefoner kører på den samme type app herinde. På sigt kommer der også en webversion, men den vil jeg lige snakke lidt mere om, når vi kommer længere hen. Det kan være, at der er nogle af jer, der deltog på webinaret, vi holdt i september måned, hvor vi også viste den nye app, og måske sidder og tænker, hvorfor er der et nyt webinar nu? Og det er simpelthen for lige at vise de sidste nye features, der er kommet. Selvfølgelig vise det, der blev vist dengang allerede også til dem, der måtte være nye. Men ellers også bare lige for at komme ud og sige, at nu er vi live med den. Yes. Jeg hopper over i min app her. Vi har selvfølgelig fået en ny login-side herude, et nyt design. Det har fået sådan lidt mere e-komplet farver, som de er i dag. Og I kan logge ind her, og I kan både bruge Face ID og Touch ID, som I har gjort tidligere også. Når I kommer ind, så får I den her forside at se. Der kan godt være nogle små forskelle, hvis der er nogen af jer, der sidder med appen derude og kigger lige nu. Men den app, jeg kører på her, det vil være en, som bliver udgivet på mandag, som I så kan køre på der. Så vi tænker, vi viser den nyest mulige for jer. Man kan lave sin egen forside herude. Jeg har lige dem alle sammen slået til, men jeg har registreret timer. Jeg kan se, om jeg har nogle aktive stopure, nogle overskredne arbejdssedler, hvad er min næste aftale og min næste arbejdsseddel. Så jeg får et godt overblik herude på forsiden. Tidligere, der lå der de her kasser herude med forskellige ting, man kunne. De ligger i stedet for nede i bunden nu. Så den her, den kan man egentlig designe fuldstændig, som man har lyst til at trække dem rundt, hvis man vil have vist næste aftale øverst, eller hvordan man vil have det til at se ud, og det er brugerspecifikt. En ny funktion, der er kommet siden sidst, vi havde det her webinar, det er opret sag, der er kommet med, så nu er vi egentlig på 100% de samme features, som vi havde i den tidligere app. Jeg opretter en sag ved at klikke hernede på det orange plus. Det er meget det samme, den kan selvfølgelig. Men noget, der er kommet herinde, det er, at man kan både oprette entreprisesager, og man kan oprette spjælsager. Man kan endnu ikke oprette servicesager herinde, men vi har en del ønsker til at lægge på det, så måske I er heldige, det kommer en gang. Men ellers er det de samme ting, I kender herinde med, at man skal vælge kunde, kan skrive et sagsnummer eller få det genereret af sig selv, skrive sagsnavn, sagsbeskrivelse, adresser, alle de her forskellige ting, som I kender fra i dag, hvis I har oprettet sag der. Herinde på arbejdssedler, der har det selvfølgelig også fået lidt et nyt design. Vi har lidt nye informationer herude, og man kan starte og stoppe sit stopur direkte herfra. Når jeg går ind på den, så er ikonerne kommet heroppe i toppen og være, i stedet for at ligge nede i listen hernede under. Så timer, materialer, dokumenter, KS og sagsnoter ligger heroppe i toppen og kan bruges der.
Går jeg på materialer og søger. Ja. Der blev spurgt om jeg kunne gøre det større. Det gør jeg lige her. Så må jeg lige scrolle lidt rundt. Det er fint. Der har jeg alle mine materialer på listen her, og jeg kan se, hvilke grossister de kommer fra. Jeg kan selvfølgelig stadig scanne og alle de her ting, I kender. Oppe i toppen kan jeg køre til siden. Jeg kan se mine egne varer. Jeg kan se mine egne favoritter. Og bruger jeg beholdningsstyring, så kan jeg også her se mine lokationer. Nede i bunden af siden hernede, der er kommet en knap med tilføjet, hvor jeg kan se, hvilke varer ligger der på den her sag. Jeg kan se mine lejelinjer, hvis jeg har nogle af dem. Jeg kan se min kurv, og jeg kan se mine standardlinjer, og også tilføje dem. Og som det er kommet i en af de seneste webversioner, så kan I begynde på det her med at skjule nogle standardlinjer, så de ikke kan se sig ude på appen. Så det kan I se meget mere om i vores sagsoversigtswebinar, hvis I har behov for at kigge ind i det. På selve arbejdssedlen herinde, der har jeg også fået mulighed for at se kontaktoplysninger. Jeg kan selvfølgelig stadig navigere derud, men jeg kan også lave mails herinde igennem, og jeg kan ringe herinde igennem, som jeg også tidligere har kunnet. Jeg kan også ringe til mine kollegaer, jeg kan ringe til den sagsansvarlige, og ligesom se nogle lidt mere info her, end jeg kunne tidligere. Status er kommet herop i toppen og være, og jeg kan faktisk ændre status ved bare at trykke på ikke påbegyndt, og så flippe den allerede herop. Jeg vil lige nævne herinde på materialer, der er der kommet lommeregner herude. Trykker man på den, så kan man gå ind og lave en simpel udregning der. Man har også fået mulighed for på webdelen at gå ind og vælge, om man vil have, at der skal ses netto, brutto eller salgspriser herinde på appen på grossistkataloget. Og det er brugerspecifikt, så der kan man sætte det på den enkelte bruger, hvad man vil have, de skal se der. I timeregistrering, der er det blevet muligt, når jeg laver min registrering her. Når jeg selvfølgelig vælger min løndel, så spørger den mig, om det her skal være min standard løndel. Altså i princippet lidt en favorit løndel, som jeg bruger gang på gang. Så bruger jeg for eksempel den her arbejdstimer 9 ud af 10 gange, så vil jeg køre den som min standard, så man er fri for at skulle ind og vælge her hver gang. Det er også blevet muligt at vælge at oprette på flere dage. Gør jeg det og trykker her, så kan jeg vælge de dage, jeg vil registrere på. Det er smart for eksempel i forhold til ferie eller andet, hvor man skal registrere det samme på alle dagene der. Herude på selve timeregistreringerne, der har jeg fået mulighed for at kopiere via det her lille ikon, der ligger her. Så der kan jeg kopiere en timeregistrering frem til andre dage, hvis jeg har lavet det samme også der flere dage i træk. Herinde der ligger der også den samme summeringsboks, som ligger ude på forsiden. De apps, I sidder med lige nu, der vil der typisk være lørdag og søndag inkluderet i oversigten heroppe, men der er kommet en indstilling til, at man kan slå det fra, sådan så man ikke ser lørdag og søndag, men bare ser mandag til fredag. Nu hopper jeg lige ind under KS her. Det har selvfølgelig også fået lidt en overhaling og har fået noget nyt design hernede. Men er jo meget af det samme, som I kender i dag. Med at man kan skrive kommentarer, man kan putte billeder og filer på, som så ligger på det enkelte. Det er blevet muligt herude, op under lokationer, at gå ind og oprette lokationer direkte her på appen. Så hvis man skal bruge det samme skema flere gange, der har man jo tidligere skulle have fat i kontoret, hvor man så skulle lave det på webdelen for at putte et skema på igen. Nu kan man selv oprette lokationen, og så putte skemaet på igen. Over i kalenderen, den har også fået en overhaling. Den har fået et
ordentligt skub på hastigheden, så når I trykker på kalenderen, så er den her stort set lige med det samme, når I åbner den der. I har de samme visninger som tidligere heroppe på kalenderen med dag og arbejdsuge, uge, måned og tidslinje, som I kan vælge imellem, og I kan lave lidt forskellige sorteringer heroppe. Det er blevet muligt inde på aftalerne faktisk direkte at gå til arbejdssedlerne. Hvis den her ikke var udført, så ville jeg også kunne starte min tidsregistrering herinde på stopuret. Indstillingerne, de er flyttet herude i siden, så hvis jeg trykker på de 3 prikker der, kører jeg lige lidt op, så har jeg lidt forskelligt her. Jeg kan se mine lokationer, jeg kan se beskeder. Har jeg oprettet debitorrollen, så vil jeg også kunne se mit debitorkartotek her. I kan ringe til kontoret, se wikien og se indstillingerne, og det er der, vi lige skal ind. Der er lidt forskelligt herinde. Man kan lave lidt nye temaer, alt efter om man gerne vil have det her lyse tema, som jeg kører med, eller om man gerne vil køre en sådan lidt mørk version af appen herinde. Så bliver den her i stedet for. Så der kan man gå ind og vælge, alt efter hvordan man gerne vil se det. I kan sætte standardkort op, om det skal være Google Maps eller Apple Maps. Jeg fik lige et indspark ind her fra siden af, at dem, der bruger Android, vil ikke kunne finde den nye app lige nu, men der er noget på vej, så den kommer ud der. Så der skal I ikke ringe ind til supporten. Det skal nok komme, så bare lige give den lidt tid, så kan I finde den derude, når I bruger Android-telefoner. Herude, under forsiden, det er her, jeg kan gå ind og vælge, hvad for nogle ting vil jeg have vist af elementerne ude på forsiden, og jeg kan trække rundt for at lave en anden rækkefølge. Opret sag, jeg kan vælge mig selv automatisk som formand, jeg kan vælge mig selv automatisk som sagsansvarlig, og så kan den åbne arbejdssedlen ved oprettelse, altså så navigerer den direkte dertil. Tidligere der stod der bare nede i bunden, at nu var den her sag oprettet, og så skulle man selv ind og finde den. Det er der blevet lavet om nu på, hvis man har den her slået til. På timeregistrering, jeg har den her standard løndel, som jeg lige talte om, og det er her, jeg kan skjule min weekend fra oversigten, så den kan jeg slå til og fra, alt efter hvad jeg vil der. Arbejdssedler, man kan få vist beskrivelsen i oversigten. Så er der kommet en ny fan derinde, som hedder alle. Så det vil sige, tidligere der har man kunne se mine egne arbejdssedler, og man har kunne se den her fælles. Nu er der så kommet en fane, der hedder alle, så man kan se alle arbejdssedler, der overhovedet er på sitet. Selvfølgelig åbne arbejdssedler der. Man kan også få vist fanen ansvarlig, det kunne man også i den gamle app, så er man ansvarlig for nogle sager, altså på dem, så kan man også få dem vist herude. I kan vælge, hvad for en fane, der skal være standard ved arbejdssedler, og alt efter hvad I har slået til her, så vil I kunne vælge alt efter det. Beklager, jeg fik lige lyden væk. Der blev meldt ind fra app-teamet af, at I skulle kunne finde den nye app alle sammen nu. Det kan være, når I søger på e-komplet, at I bare lige skal scrolle en lille smule, men så vil I kunne finde det her orange logo derinde.
Yes. Jeg vil lige nævne nogle af de ting, der sådan er kommet med af store ønsker, vi har fået opfyldt. Noget af det, der er kommet, det er, at inde på webversionen, der har vi fået mulighed for, at man kan vælge, om man vil give mulighed for at ændre i sagsbeskrivelsen fra appen, og også herover, om man vil give mulighed for at ændre i arbejdsbeskrivelse fra appen. Så dem har man fået mulighed for at slå til herinde, og så kan de så bruge det herude på appen. Jeg talte om det her med, at man kunne få vist salgspriser nu. Og det gør man herinde på den enkelte. Og så kan slå til, at man skal vise priser under materialer, og om man kan se salgspriser fra grossistkataloger. Så det kan I slå til her. Nogle af de ting, der også er nævnt, som jeg har nævnt tidligere, det er det her med, at man kan se alle arbejdssedler, man kan tidsregistrere på flere dage, og man kan tidsregistrere direkte på aftale og starte den derovre med stopuret. Så det er nogle af de sådan store ønsker, vi har fået opfyldt herinde. Noget af det, der ellers vil komme sådan i de næste runder af appen, det er normtid. Det vil forventeligt komme en gang i starten af det nye år. Det samme vil pushbeskeder på appen. De er godt på vej og forventes også der i starten. Jeg snakkede til at starte med om, at der kommer en webversion af den her app, altså hvor I kan tilgå det på computeren, på en browser. Den er selvfølgelig på vej. Der har bare været, alt fokus har bare lagt på at få den her mobilversion gjort det helt klar og gjort det rigtig lækkert til jer. Så den er de i gang med, og den kommer på et tidspunkt der. Men det skal I selvfølgelig nok få besked om, når at den er på vej ud. Så der er ingen fast dato på der endnu. Jeg kan se, at der ligger en del spørgsmål ude i chatten nu. Dem skal jeg bede om at stille over i spørgsmålsfanen, ellers så kan vi simpelthen ikke besvare dem. Og de spørgsmål, vi ikke når at besvare, dem skal vi nok besvare på mail løbende herefter, som vi lige når til dem. Men I skal nok alle sammen få svar, hvis I ikke når at få svar her på liven. Jeg har egentlig vist det, som jeg gerne vil vise jer på den nye app. Så jeg håber, at I får god brug af den, og glæder jer til at bruge de her nye ting, vi kommer med heri. Så nu er den i hvert fald live, så I kan gå i gang med at bruge den derude. Så egentlig vil jeg bare ønske jer en rigtig god dag. Det her webinar, det er selvfølgelig blevet optaget, og I vil få det på mail kort efter vi afslutter, så I kan gense det, hvis I har et behov for det. Og ellers, jamen, så besvarer vi spørgsmålene løbende og sender til jer, hvis I ikke har fået svar endnu. Der er mange, der spørger om. Der er en del, der har spurgt på i spørgsmålsfanen, om alle medarbejdere kan se alle arbejdssedler i hele virksomheden. Og det er selvfølgelig brugerdefineret, så hvis at man bare er en almindelig montør og har den rolle, så vil man selvfølgelig ikke kunne gøre det der. Jeg vil sige tak for nu, og ønske jer en rigtig god weekend, når I kommer dertil, og ellers bare sige tusind tak, fordi I lyttede med.